God aften og velkommen til Replik. I aftens udsendelse skal vi snakke om legalisering af cannabis. Ikke til medicinsk forbrug, men til forbrug som rusmiddel på lige fod med alkohol. I Danmark har 6% af de 15-16-årige brugt cannabis inden for den sidste måned. I Norge er tallene 1,6, mens de er hele 23,8% i Frankrig. Til højre for mig der står Peter Udengård. Han repræsenterer Socialdemokratiet i Aarhus Byråd. Til venstre for mig der står Maria Slot. Hun repræsenterer Enhedslisten i Aarhus Byråd. Jeg kunne godt tænke mig at starte med at høre dig, Maria. Hvorfor mener du, at cannabis skal legaliseres til rusmiddelforbrug? Jeg mener, at cannabis det skal legaliseres, fordi det forbud, vi har i dag, det ikke stopper nogen. Det forhindrer ikke nogen i at ryge cannabis. Til gengæld så har det en række negative konsekvenser. Det betyder, at det er farligere at ryge hash. Det betyder, at vi ikke har noget kontrol med, hvis der er nogen, der ryger for meget, eller hvad de ryger. Og det betyder, at statskassen går glip af millioner, som i stedet for ryger direkte i lommerne på de kriminelle bander. Kan du uddybe, at det er farligere at ryge hash, fordi at det er kriminaliseret? Ja, det kan jeg sagtens. Hvis man kunne købe hash, som myndighederne de kunne kontrollere, så ville man vide præcis, hvad der var i. Man ville vide præcis, hvor stærkt det var, fuldstændig ligesom med alkohol. I dag der har vi langt flere, der får hashpsykoser, end vi havde for 10 år siden. Og det skyldes, at det hash, man kan købe i dag, det er stærkere, men man kan ikke se det nogen steder. Derfor så er det svært at vurdere, hvor meget man skal putte i sin joint, eller hvordan man nu forbruger det. Samtidig så bliver der blandet alt muligt ekstra i, som ikke er cannabis, men for at få produktet til at se ud af mere. Og der er eksempler på alt muligt skidt, der bliver blandet i, fra bildæk til afføring, som folk altså ryger ned og inhalerer ned i lungerne. Jeg vil stille dig så samme spørgsmål. Hvordan kan det være, at du er imod legalisering? Jeg vil gerne lige nuancere, Ja. fordi egentlig så er jeg for cannabis til medicinsk brug, som du også indledningsvis var inde på. Jo. Men hvis det gælder rusmiddel... Men i forhold til hyggebrug derhjemme, eller til fest, eller hvad man nu vil kalde det, så er jeg grundlæggende modstander af det. Og den logik, som Maria Slot hun argumenterer ud for, den samme kan man jo overføre på stærkere rusmidler, som for eksempel heroin med videre jo. Der er problemstillingen jo præcis den samme. Det er, jamen, at ved at det ikke er legaliseret, jamen, så er der ikke den samme kontrol med det, og derfor der bliver der også blandet en masse ting i, som bestemt ikke er sundt for kroppen jo. Men mener du, at vi skal legalisere heroin? Nej, det synes jeg bestemt ikke. Mener du det sammenligneligt? Hash og heroin? Jamen jeg mener, at sådan som situationen er i dag, så synes jeg egentlig, at vi har rigeligt med lovlige rusmidler på gaden jo. Og det jeg også kan konstatere, jeg har selv oplevet det, da jeg gik i gymnasium, at der var en af vores klassekammerater, der fik en hashpsykose og blev indlagt på psykiatrisk hospital. Og jeg kan se selv i dag, at det stadigvæk jagter ham og har betydet, at hans liv er radikalt anderledes end det ellers var, hvis han ikke var blevet ramt af en hashpsykose. Og jeg synes egentlig, at der er lidt en hån over for de familier, som har børn, der kæmper med hashmisbrug, at man tager diskussioner op omkring, jamen, at det skal der bare være i supermarkederne på øverste hylde, og så kan man frit hygge sig med det. Fordi der er altså nogle problemer tilknyttet det, og det bliver man nødt til at anerkende. Og jeg køber heller ikke præmissen med, at jamen, fordi at der er så mange, der bruger det, så skal det legaliseres jo ikke. Altså, det er det samme som at sige, at fordi at der er så mange, der ikke overholder fartgrænsen, så for at undgå, at de bliver kriminaliseret, jamen, så fjerner vi fartgrænserne. Det tror jeg heller ikke er en god måde at regulere det på. Jo. Ja, det er fuldstændig det samme. Bortset fra, at hvis vi fjerner grænserne, så tyder al statistik på, at flere mennesker vil komme til skade, flere mennesker vil dø. Hvis vi legaliserer cannabis, så er der mulighed for, at brugerne, og det er både dem, der har misbrug, og dem, der ryger til en fest en gang om året eller 2, de kan se, hvad der er i. De ved, de ikke inhalerer alt muligt giftigt ned i lungerne, og de ved, hvor stærkt det rusmiddel, de får er. Det betyder Det betyder altså, at sandsynligheden for at få hashpsykoser er langt mindre. Heroin er både et stof, der virker fuldstændig anderledes, altså i sig selv er væsentligt mere skadeligt end hash er, og samtidig så er det noget, der påvirker langt færre mennesker. Så jeg vil gerne være med til at diskutere heroin, men jeg synes ikke, det er sammenligneligt med hash. Nej, men man kan sige, altså, det der jo må være udgangspunktet, det er også den politiske holdning i det, og det er, jamen skal vi oversvømme markedet med flere rusmidler, end der er i dag? Og det synes jeg ikke. Altså, diskuterer vi
alkohol, der kan vi også se, jamen, at der er nogle problemer tilknyttet, at vi har et liberalt marked, hvad angår alkohol med videre jo. Og ikke dermed, at jeg argumenterer for, at man skal forbyde det overhovedet. Ikke? Men jeg siger bare, at man skal gå ind i det her med åbne øjne, og ikke bare stå på den ene side og sige, at det kun er fordele at gøre det her, fordi det er det altså ikke. Jeg er vild med jeres iver for at debattere, men jeg kunne godt tænke mig lige at gribe noget, du sagde tidligere. Nu hører vi et eksempel på en ung mand, som jeg forstår det, har mere eller mindre fået smadret sin fremtid på grund af en hashpsykose. Skal vi ikke gøre alt, hvad vi kan for at undgå sådan nogle eksempler sker? Jo, præcis, og det gør vi netop ved en legalisering. Altså vi kan jo se, at vi ikke undgår hashpsykoser, vi ikke undgår hashforbrug eller misbrug ved et forbud. Til gengæld så gør vi det rigtig svært at finde rundt i, hvad det reelt er, du putter i kroppen. Og det er klart, at der er forskel på, om du får noget den ene dag, og du så den næste dag får noget, der er i dobbelt dosis eller dobbelt styrke. Det er klart, at det har du behov for at vide, før du kan finde den rette mængde, du har brug for. Jeg kunne godt tænke mig at kaste den over til dig og så sige, altså, hvis folk de virkelig ønsker at indtage stoffet, så kan vi vel ikke forhindre dem i det? Nej, det kan vi ikke, men vi kan sørge for, at der er så få som overhovedet muligt, der gør det jo. Og det er jo derfor, jeg synes, at et forbud det er fornuftigt, og jeg synes, at vi skal bevare et forbud. Altså det er jo en fuldstændig sort logik, man går rundt med, hvis det er sådan, at man tror, at en legalisering vil betyde, at der er færre, der går i gang med at benytte sig af stoffer. Altså, det hænger simpelthen ikke sammen. Og i forvejen, der kæmper vi jo med, at det er jo ikke andet end et par måneder siden, at der var en artikel i JP, hvor at vi kunne se, at der faktisk er en ret markant stigning i antallet af unge, som benytter sig af ulovlige rusmidler jo. Og det bliver vi simpelthen nødt til at tage hånd om jo. Og der tror jeg altså ikke, at det at sende signal om, at det er bare helt okay. Det gør I bare og hygge jer med det. At det er den rette vej ind i at få løst det problem. Det er jo rigtigt, at der ikke er noget, der tyder på, at der bliver et lavere forbrug af en legalisering. Men der er heller ikke noget, der tyder på, at der kommer et større forbrug. I hvert fald ikke i de eksempler, vi har set med andre lande, der har legaliseret. Der kommer der ikke automatisk et større forbrug. Nej, men man kan sige, de forskningsrapporter, der er lavet der, må jeg lige tale færdig? Der må man sige, at der kan man godt nok også sætte spørgsmålstegn ved validiteten i den forskning, der ligger der jo. Altså. Der er mange forskellige forskninger, man kan finde de tal, man næsten ønsker, hvis man vil. Hvad var det, du var ved at sige? Jeg tror simpelthen, jeg tabte tråden af at blive Du var ved at sige, at for eksempel i Amsterdam, der er det legaliseret, men der ser man ikke en voldsom stigning. Nej, det gør man ikke. Men jeg tror, det jeg i virkeligheden vil sige, var at gribe fat i den stråmand, som Peter kommer med, at det er naivt bare at ønske, eller sige, at der ikke er noget i vejen med at indtage cannabis, eller at det bare er helt fint, at forbruget det går amok. Det er der jo ikke nogen, der siger. Og det er heller ikke noget, der tyder på, at vil ske ved en legalisering. Det eneste, der vil ske ved en legalisering, det er, at du kan se, hvad der er i det stof, du køber. Du kan se, hvor stærkt det er. Altså, jeg tror, man vil blive slemt overrasket, hvis man tror, man køber en øl, men det, man bunder i virkeligheden, er en flaske vodka. Det samme, altså det kan du godt sammenligne med hash, som du ikke kan se, hvor stærkt det er, før du får de sidste 30 sekunder. Så logik kan du jo netop overføre på andre rusmidler, som er ulovlige. Og så sige, jamen, hvis det er sådan, at det bliver lovligt, så kan vi kontrollere det meget bedre. Så hvorfor så ikke i din logik åbne op for, at folk de bare kan benytte sig af de stoffer, som de har lyst til, og det skal være lovligt jo. Heroin, ecstasy, etc. jo. Altså det er jo præcis den logik, du lægger for dagen. Du får 10 sekunder til at svare. Ja, igen vil jeg gerne være med til at diskutere det, men det har ikke noget med cannabis at gøre. Det er langt mere sammenligneligt at snakke om alkohol, som er lovligt, som jeg kan forstå, du vil beholde lovligt. Jeg vil med jeres debat, Iver. Vi skal over til noget andet. Før debatten har vi interviewet Mads Uffe Pedersen. Han er professor på Center for Rusmiddelsforskning og medforfatter til rapporten Cannabis og Sundhed. Vi har spurgt ham om, hvem der er i størst risiko for at tage skade af at indtage cannabis. Dem, der er i størst risiko, er de yngre, som samtidig har svært ved at få dagligdagen og få livet til at fungere generelt. Altså både skolemæssigt, uddannelsesmæssigt og psykisk og socialt. Det er en gruppe, som meget ofte ikke har den samme kontrol. Så i Danmark er det sådan, at det er omkring halvdelen af danskerne, der har prøvet at ryge hash. Og når de unge så prøver, og det prøver den her gruppe også, så mister de lynhurtigt, og meget hurtigere end andre, kontrollen. Og derfor så ser vi også, at den her gruppe, som har forskellige udfordringer, de går lynhurtigt fra at tage nogle få
at bruge cannabis få gange, til at de får næsten et dagligt forbrug. Og det er en gruppe, der i forvejen har svært ved at tage en ungdomsuddannelse for eksempel. Og så får de nu i tillæg til måske et dagligt forbrug af hash. Er det forsvarligt at legalisere cannabis, når udsatte unge vil få det endnu sværere? Det er ikke forsvarligt at øge forbruget af cannabis. Men det er der ikke noget, der tyder på, at en legalisering vil gøre. Tværtimod. Men hvis de unge mennesker de får svært ved at passe deres studier, de får svært ved at opretholde sociale relationer, skal vi så ikke gøre alt, hvad vi kan for, at de ikke får adgang til hash? Jo, jeg synes, vi skal gøre alt, hvad vi kan for, at de unge de ryger så lidt cannabis som muligt. Ligesom jeg egentlig også synes, vi skal gøre, hvad vi kan for, at de unge drikker så lidt alkohol som muligt. Men vejen frem er ikke at kriminalisere nogen af delene. Det skal være lovligt, det skal være på et oplyst grundlag, så skal man kunne vide, hvad det er, man putter i kroppen. Men hvis vi lovliggør det, giver vi så ikke op på at få det stoppet helt? Nej, altså jeg ved ikke, hvordan jeg kan sige det mere tydeligt, men der er ikke noget, hverken sådan statistisk eller teoretisk, der tyder på, at forbruget vil stige, fordi man legaliserer. Tværtimod, så kan vi se, hvem det er, der har et for højt forbrug, og vi kan faktisk lettere komme i kontakt med dem, og de vil kunne se, hvad det er, de putter i kroppen, og altså, hvor stærkt det er, så vi kan undgå de her hashpsykoser. Jeg forstår godt, at der ikke er nogen statistik på, at forbruget vil stige, men hvis vi legaliserer det, så fjerner vi så også muligheden for at fjerne det helt. Jeg ved godt, at det ikke er lykkes, men det kan jo være en dag ude i fremtiden, at det lykkes at afskaffe det helt. Det er meget utopisk, når vi har prøvet i så mange år, og så mange lande har prøvet i så mange år at fjerne marihuana, at tro, at det så vil kunne ske, hvis vi bare gør det samme lidt mere. Vi er i år 2017. Vi har forsøgt at bekæmpe det i mange år. Er det ikke på tide at omfavne det? Det mener jeg egentlig ikke, at det er. Og jeg kan heller ikke lade være med at studse lidt over Maria Slots indlæg, at hun siger, at hun ønsker ikke, at der er et stigende forbrug, og så kan man jo så stille spørgsmålet, hvorfor det så er, at man render rundt i Aalborg og planter hamplanter i parkerne, jo, som Maria hun har været med til. Jo. Men det er sådan, det handler ikke så meget om Maria. Det er også en anden diskussion, og det anerkender jeg jo. Altså, det er simpelthen bare, altså, det er jo logik for burhøns, at legaliserer vi det, og sender et signal fra det offentlige om, at det er helt okay det her, så vil der selvfølgelig være nemmere adgang til det med videre jo. Og som indslaget, som I lige har vist jo, med al tydelighed viser, så det er jo de børn og unge, som i forvejen er i risikozonen, som i forvejen har det hårdt, som vil blive allerhårdest ramt af det her. Og derfor bliver vi nødt til at sige og sende et signal om fra det offentlige, at det vil vi selvfølgelig ikke være med til at acceptere. Og så skal vi jo så lave det opsøgende arbejde. Vi skal igennem folkeskolen og uddannelsesindsatser og ungdomsklubber osv. Sørge for, at der bliver lavet et godt og grundigt forebyggende arbejde, sådan at vi kan knække kurven i forhold til den stigning, vi har set i misbrug her i de senere år. Men når vi ser eksempelvis lande som USA legalisere det i den ene stat efter den anden, er det så dem, der er helt forkert på den, og os, der har fat i den rigtige ende? Det synes jeg i hvert fald. Altså, ja. Det var så min holdning. Jeg synes også, at det er forkert, at man har en så liberal våbenlovgivning i USA. Jo. Så det er jo også et spørgsmål omkring politik og et spørgsmål omkring holdninger. Og der synes jeg altså, det er vigtigt, at vi som det offentlige holder fast i, at der er en grænse for, hvor meget man bare kan rende rundt og hygge sig med stoffer. Og der synes jeg faktisk, at grænsen ligger fint, som den gør i dag. Men udelukker en legalisering af cannabis af forebyggende arbejde? Nej, det gør det ikke. Men det vil da sætte et par skridt tilbage, at man på den ene side står og siger, som det offentlige, at her vil vi gerne lave noget forebyggende arbejde og sørge for, at der ikke er så mange, som bliver misbrugere inden for det her område. Og så på den anden side siger, jamen, by the way, så har vi gjort det dårligt, så I kan bare rende ned om hjørnet og så købe en stor bønne jo, ikke? I min optik, der hænger det ikke sammen. Hvordan lyder det i dine ører? Ja, jeg må skuffe Peter Udegaard og sige, at de kan i forvejen gå lige ned på hjørnet og købe noget. Det findes i forvejen. Så begyndte Peter at snakke om hvordan at det forbruget automatisk ville stige, hvis det blev legaliseret. Men Peter bliver nødt til at forklare, hvorfor at det vil ske i Danmark, når alle de andre lande, USA, Portugal, Amsterdam, som har legaliseret, når det ikke er sket der. Hvad er så anderledes ved Danmark, at det vil ske her? Det undrer jeg mig over. Og derudover, så vil jeg sige, forebyggende arbejde, det vil vi rigtig gerne være med til. Det ved vi nemlig er med til at begrænse forbruget. Vi ved også, at en kriminalisering ikke er med til det. Det skal du næsten have lov at svare på.
Jeg vil ikke være med til at sende det signal som repræsentant for det offentlige Danmark og for byrådet i Aarhus til de familier, som har børn, som kæmper med misbrug, som kæmper med at kunne komme i skole, og som kæmper med at få deres liv på ret kurs på grund af et hashmisbrug, at vi er ligeglade med dem. At det skal da bare gøres lovligt, fordi at det alligevel kun er de svageste, der bliver hårdest ramt af hashmisbrug. Det synes jeg simpelthen ikke er rimeligt, at vi som det offentlige gør. Og så bliver jeg nødt til at slå fast, at en række af de rapporter, som påviser, at der ikke er noget synderlig stigning i forbruget, dem har jeg også været inde og læse. Og jeg må ærligt indrømme, jeg synes godt nok ikke, at det er det mest hæderlige videnskabelige arbejde, jeg har set i min tid. Så du så tvivl om de statistikker og de rapporter? Som statskundskaber, ja, det må jeg sige. Altså, man har dog ikke kunne finde en rapport, der siger det modsatte alligevel. Jeg synes, Peter han kommer ind på, at det handler om politik. Jeg vil godt lige tænke mig at høre, hvad hun siger nu. Du har haft en taletid for lov at tale bagefter. Peter er inde på, at det handler om politik, og det handler om holdninger, og det gør det selvfølgelig også. Men det handler altså også om fakta. Og når vi nu kan se, at forbruget det kommer ikke til at stige af en legalisering, tværtimod så vil det gavne både de hardcore misbrugere, festbrugerne, statskassen. Det vil være lettere at fange de mennesker, som har et for højt forbrug. Jamen så kan man ikke blive ved med at holde fast på, at det er for hash-misbrugernes skyld. Så skal du have lov. Og præcis den samme logik kan man overføre spørgsmålet omkring heroin. Skal vi så også legalisere heroin jo, ikke? Altså, og for mig at se, der handler det her altså også om at lave nogle streger og sige, jamen hertil og ikke længere. Og der må jeg bare sige, det der, hvad jeg er, det er hertil og ikke længere jo. Og hvis vi kigger på et sted som Amsterdam, jo, ikke? Altså, de har jo en blomstrende narkoturisme, jo, ikke? Altså, hvor at folk de velfarter til Holland for at kunne indtage stoffer med videre jo. Og det er altså ikke et scenarie, som jeg gider have, hverken i Aarhus eller i Danmark. Helt kort, hvis vi legaliserer det i Danmark, skal turister så komme her til at ryge også? Nej, men det er der heller ikke. Altså, det behøver heller ikke hænge sammen. Altså, Amsterdam har jo også lavet sådan en, hvor at, man kun kunne købe det, hvis man boede i byen, og det ville man sagtens kunne gøre her. Bortset fra, at det ikke fungerer. Tak skal I have. Debatten i Danmark har ikke rigtig handlet om forskellen mellem legalisering og afkriminalisering. Det er en ret vigtig forskel. Vi har bedt Mads Uffe Pedersen om at forklare det. Legalisering er jo, at man får lov til, man får også i USA, som er det sted, og også i noget sydamerikanske lande, så må man dyrke i en vis udstrækning. Man kan købe eller marihuana i forskellige styrker i forskellige butikker. De butikker, de betaler skat, så det er sådan. Det er for så vidt som et andet nydelsesmiddel, hvor man så ser, ligesom cigaretter. Cigaretter kan du heller ikke, det kan du ikke engang få lov til at dyrke selv. Du kan i hvert fald ikke få lov til at sælge det, hvis du selv har dyrket det, og det kan man heller ikke. Så der er en vis regulation omkring det. Men det har for så vidt lidt karakter af det samme som cigaretter. En afkriminalisering, så er det stadigvæk ulovligt at dyrke, og det er ulovligt at sælge. Og det er for så vidt også stadigvæk ulovligt at have det på sig. Men i modsætning til i Danmark, hvor at det at have det på sig, det giver en både bøde og at man får en uren straffeattest, så er det fordi, at det er en egentlig kriminel handling at have det på sig. Så er det i afkriminaliseringen, der er det ikke kriminelt, det er lidt mere at sammenligne med at få en parkeringsbøde, hvor at man ikke får en uren straffeattest, og i Holland får man slet ikke bøde. I Portugal skal man så stille for en kommission, og skal have vurderet, om man har et misbrug. Hvis man har et misbrug, så bliver man henvist til behandling. Kan du afvise kategorisk, at en afkriminalisering kunne være en fordel for Danmark? Nej, altså der vil jo være en indtægt, hvis det er sådan, at du går ind og så siger, at nu beskatter vi cannabismisbrug og cannabisbrug jo. Men udover det, så har jeg svært ved at se de store fordele ved det. Men kan indtægterne ikke være så store, at de opvejer ulemperne? Altså, så gør man jo det her til et spørgsmål omkring ren økonomi. Ja. Det synes jeg egentlig er ret ærgerligt, når man tænker på alle de familier, som kæmper med børn med problemer og misbrugsproblemer i forhold til
til cannabis og deslige. Og jeg har altså ikke lyst til at sende et signal til dem om, at vi egentlig bare laver kassetænkning på bekostning af deres børn. Men i forvejen så tjener staten kassen på afgifter på eksempelvis alkohol. Er det så ikke lidt dobbeltmoralsk at så udelukke indtægter for cannabis? Jeg synes, det er vigtigt, at vi som det offentlige sætter en streg i sandet og så siger hertil og ikke længere. Og det er der, hvor vi er nu, for mig at se. Og jeg synes ikke, der er nogen grund til at åbne markedet op for yderligere rusmidler med videre jo. Men hvorfor skal stregen så lige gå ved alkohol? Jamen det er der også nogle historiske årsager til jo, og det må man jo bare anerkende. Og jeg ved godt, at dem, der er pro-cannabis, at de bruger det som et argument for nej-siernes hykleri, men det synes jeg egentlig grundlæggende er noget pjat og et konstrueret argument jo. Det, der ligger i det, det er jo, jamen, altså alkohol er en del af både dansk og europæisk kultur, mange hundrede år tilbage jo. Og det gør sig ikke gældende for cannabis på samme måde. Danmark har ikke lige så stor historie for at benytte cannabis som alkohol. Hvad siger du til det? Ja, altså jeg undrer mig jo over, at Peter ikke kommer med en hjerteskærende historie om alkoholmisbrugerne og deres familier. Fordi alkohol er jo både langt mere afhængighedsskabende, men også langt mere skadeligt end hash er, i hvert fald fysisk skadeligt. Så derfor er det et mærkeligt sted at sætte stregen. Hvordan påvirker det dig, når man hører om alkoholikere, der drikker sig selv ihjel? Skal det også stoppes? Skal alkohol også stoppes? Altså det gør vi i hvert fald en ihærdig indsats for de familier, der er ramt af alkoholisme og de problemer, som det skaber for familierne jo. Så der er der jo fra det offentlige side jo iværksat en lang række af tiltag jo. Og pointen er jo netop, jamen skal vi nu til at åbne op yderligere for rusmidler, hvor at der altså er tale om, at folk de kan få hashpsykoser med videre. Der er tale om, at det er de svageste børn, som bliver påvirket mest voldsomt af blandt andet hashmisbrug med videre jo. Og der synes jeg ikke, vi skal sende et signal fra det offentlige om, jamen, at man bare skal give den los og hyggeryge, når man har lyst til, eller bruge eller misbruge, som man nu finder det belejligt. Altså. Helt til sidst, er det ikke, svigter staten ikke sin rolle, hvis de lovliggør noget, som er skadeligt for indbyggerne? Der er masser af ting i dag, der er lovligt, som er skadelige. Rygning, sukker, alkohol. Det er ikke min politik, at vi kun skal lovliggøre, at man må leve på den sundeste måde som muligt. Altså det synes jeg ikke hænger sammen. Men som Peter siger, altså alkohol, det er allerede gjort lovligt. Mm-hmm. Måske, hvis vi kunne gå tilbage i tiden, ville det være anderledes, men det er nu engang lovligt. Skal vi så ikke stoppe og så begrænse flere rusmidler? Nej, altså cannabis er jo både væsentligt mindre vanedannende og væsentligt mindre fysisk skadende end alkohol er. Så hvis man endelig skulle snakke ud fra et rent sundhedsmæssigt perspektiv, så ville det da være en fordel, at de unge de droppede alkoholen og så røg hash i stedet for. Men det synes jeg nu ikke er den måde, vi skal kigge på mennesker på. Altså jeg synes også, man skal have lov til at gøre noget, der gør en glad. Det skal ikke kun handle om at sundhedsoptimere. Og med den note så stopper vi, fordi vi desværre løber tør for tid. Tusind tak, fordi vi var med.